Altså, vi går fandme hjem og drikker videre, ikke? Det skider jeg på. Ved du hvad, jeg er fandme fag, ja? Nej! Så nu er jeg inde på næsten. Jeg er fag. Hey! Hvordan går det i min VHS-phone? What the fuck? Nå, ja, det hedder LP-phone. Nå, sidst luftballon. Hænder på! Nej! Har du lige fået den her på din hitlist, eller hvad? Ja. Nå, 6 luftballon. Du kan ikke mere. Hvordan tænder man den her? Så er det bare at trykke power. Power, hvor? Ja, der er en masse knapper, ikke? Der er 2. Prøv at se, der er DSB 1 og DSB 2, og så er der bare den her. Hvad fanden er det? Man ved bare, at det kan... Det er så bare, jeg har på. Det er så bare, jeg har så bare, jeg har på, mand. Hvad fuck er det? Hallo? Hvad sker der for omgang? Nå, sidst luftballon.